I dagens episode skal vi endnu en gang prøve at spille Bad Guys at School. Der er mange af jer, der ligesom mig anbefalede, at jeg skulle prøve at spille det endnu en gang. Jeg har nemlig spillet det før, og i dag kommer vi til at gøre nogle ting, vi ikke gjorde i forrige episode. Den anden så tager vi vores hest med i skole. Vi brænder måske i skolen en lille smule led, og meget andet. Så hvis det ikke glæder jer, så må I meget gerne smide videoen et like, og samtidig med at kommentere ned i kommentarfeltet. Når det er så sagt, nyd videoen. Hader I ikke også bare skole? Eller det er måske ikke det rigtige spørgsmål. Vel, det ved jeg, glem det. I hvert fald, gudukudiner, i dag der er vi tilbage i skolen. Og det skal lige siges, at det er noget tid siden, vi har været sidst. Men der er nogle ting, som jeg gerne vil have gjort i dag, som... Jamen, der ligner umådeligt meget mig. Nå, det er så hvad det er, ikke også? Der er nogle ting, jeg kan... What? Så går der bare en tvilling på siden af. Der er nogle ting, jeg gerne vil have gjort i dag. Fordi det her, hvad skal man sige, spil her, der var der nogle ting i forrige episode, som vi ikke rigtig fik gjort. Selvom forrige episode måske er 2-3 måneder siden, ikke også? Det er så hvad det er. Blandt andet kan man køre sådan en her. Det er en bulldozer, tror jeg. Det kommer til senere i episoden, ikke også? Til at starte med, så har vi sådan set en quest, kan man kalde det. Vi skal ligesom eksplodere en firecracker på sådan inspektørens kontor. Inspektøren, han er lige deroppe. Halløj, lad mig komme forbi, lad mig komme forbi. Og jeg kan ikke rigtig huske, hvordan... Halløj, inspektør, halløj, halløj, halløj. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man gør ting. Tab inventory. Firecracker. Så allerførste opgave, det er jo bare, at vi skal have en firecracker. Jeg ved ikke rigtig, hvor vi får en hen. Jo, det gør vi hen ved butikken. Forhåbentlig stør man ikke, hvis man bliver kørt over. Okay, så lad os lige se her. Hallo, vi vil meget gerne have nogle firecrackers. Ja, det vidste dem, er det ikke? Laver en eksplosion, ved hvad det er. $5 stykket, man. Det er bare løgn, ikke også? Okay, så vi har købt en firecracker. Vi kommer ikke til at købe flere. Firecracker, der er den. Okay, så det vi skal nu, det er, at vi skal tilbage på inspektørens kontor. Og så håber jeg lidt, vi får mere end $5, ikke også? Jeg håber lidt, det er tilfældet. Okay, så der er ikke nogen lærer i nærheden. Der er en bande her. Altid slå banden, ikke også? Ikke slå banden, ikke slå banden, ikke slå banden. No. Hallo, lærer. Hallo. Der er en lærer, der prøver at slå mig. Hallo, hjælp mig lige med en. Her er inspektør. Der er en eller anden dude, der prøver at gå efter mig, ikke også? Så lad os lige se. Hvordan er vi gør det? Sådan. Ja, okay, det var ikke lige så... Nej! Nå, du er blevet straffet, du er til eftersidning selv, men, hvorfor? Hallo, nej, gud, what? Så er der bare en eller anden... Nej! Gå væk! Så jeg har ingen anelse om, hvorfor det der skete. Men jeg tror lidt, vi står i den situation, at jeg er nødt til at købe en firecracker til. Og det er bare sådan lidt $5 per firecracker. Det er måske lige en tand dyrt. Halløj, fister. Okay, så take a gurney into the lake. Okay, det vil sagtens gøre. Den mission mener jeg, vi har prøvet før. Og hvis I ikke ved, hvad en gurney er, så er det sådan en her. Er du okay, mate? Er du okay? Og så ved hvad, kom med. Nej, kom med. Kom nu. Kom nu, man! Okay, så ved vi, vi går ud for døren, okay? Så jeg kan ikke rigtig huske, hvor der er en sø henne, så... Ja, de næste 5 minutter kommer vi til at rende rundt med ham her. Man kan slynge andre ud over, er klar? Wow! Okay, det var ikke lige den effekt, jeg havde forventet, okay? Sådan der! Okay, slap af, man. Wow! Han døde ikke. Okay, så kom der. Så kom. Lad os spille basketball. Sådan. Hvad ved du? Nej. Så det er også ægget, ikke også? Du blev fanget midt i mission. Prøv igen. Vi har en brandslukker nu, okay? Vi har også stinkbomber. Lighter. No. Gå væk. Gå væk. Hallo, kan I ikke lige hjælpe mig? Der er lærer efter. Okay, han kan ikke opdage mig. Det er fint. Vi ses, mester. Hvem vil ikke stjæle bilen? Kom nu. Ja. Nej. Free your hands to interact. Sådan der, man. Hvad så ved jeg, vi kører lige herind. Det lyder, om der er et map. Nej, det er ikke lige frem, vel? Nej. Men den gønne, jeg skulle... Den ting, jeg skulle... Den er lige her, eller det er den jo så tydeligt.
Åh oh, nej, er den der hen? Er den der hen, hvor vi mister ham? Hey, han ligger parat herhen. Åh, oh, det er dumt, man. Så der kommer jeg, mister. Du er lige den her vej. Er det der, det er en sø? Jeg overvejer lidt, ikke også? Ah, okay, det er måske lige ondt nok. Hvad synes I, gutter og gutiner? Skal vi smide ham her ned i det dybe, dybe hul af ondskab, eller hvad vi kalder det, ikke også? Hvis jeg har et godt navn til det der hul der, så vil jeg meget gerne skrive ned i kommentarfeltet. Så kan det være, hvis vi skal spille mere af det her, at vi navndøber det i næste episode. Men indtil videre, så kalder jeg det hullet af Domedag, eller... Gider lige stop. Så stopper vi. Så hold. Jeg burde nok egentlig have tjekket, hvor den der sø er henne, inden at jeg tog... Øj, den er dernede. Kan I se den? Kan I se den? Vent, er det ikke den? Nej, det er ikke den. What? Hvor er den sø henne? Der er åben dør. Ved jeg, mister, du bliver lige der, okay? Godt. Og så er der penge. Hvorfor er det et åbent hus, uden noget som helst? Nej, der er ingen penge. Ingen penge overhovedet. Der var decideret natter. Altså, jeg ved ikke, hvorfor de der hegn der er der, vel? Men... Det er fint nok. Vi lader som om, det ikke er til stede, okay? Hallo, kan du ikke lige køre ham herover? Nej. Okay, jamen det er fint. Og så er jeg nærmest løbet hele mappet rundt, ikke også? Og håber seriøst ikke, der er nogen å heroppe. Eller sø hedder det. Eller... Lidt gør jeg faktisk. Jeg håber faktisk lidt, der er en sø. Og der er heste! Jeg fandt søen! Jeg fandt søen! Blup! Uæh! Så lige før, vi ikke klarede det. Okay, så vi skal 100 p'er over hen på, ikke? Og så jeg ved ikke rigtig... Det lyder lidt som din, det er ikke også? Men lad os lige se, er der en pony? Tør jeg gå derind? Er det en fælde? Slap af! Nej, det er ikke nogen fælde. Ved jeg, kom her, hyppest. Weeha! Kan vi hoppe over? Woohoo! Nej, okay, prøv igen. Kom nu, men! Ej, men det er jo en skraldhest. Det er jo en decideret skraldhest. Den her, den skal i hvert fald ikke til... Heste... Dressur... Jeg ved ikke, hvad man kalder det, okay? I ved, det der, hvor de skal hoppe over ting. Lige præcis. Men kan vi nakke andre med den? De bliver bare... De er ligeglade. De er ligeglade, der redder en hest ind i dem. Ja, okay. Hvad er mester? Kom lige. Okay, så hvad skal vi have? Brænd 5 garbage cans. Okay, det kan vi sagtens. Garbage cans, skraldespanden. Hvor har vi nogle skraldespanden? Er det ikke en garbage can? Vi er enige om, det er en skraldespand, ikke også? Er det ikke det, den spørger efter? Nej! Lær, du så ikke noget! Nej! Så det er også akavet, når der er lærer, ikke også? Så kom. Så svup. Lige i hovedet. Svup. Du skal ikke væk. Du skal bare lægge dig ned, mate. De kalder mig Robin Dutto. Okay, kom nu. Dø nu. Hvorfor er han ikke død nu? Kom nu, mate. Sådan. Nej, han er ikke død nu. Okay, så vi er klar. Wow! Og hvor penge er det? Vi skal have dræbt nogle flere. Du kan godt droppe det, mate. Bliv herinde i Svupperland. Drop det så. Ikke også? Belæggende. Der er ingen lærer, der ser det her. Dø med dig, mate. Sejl ned med dig. Det kan jeg godt sige til dig. Så står der bare lige en hest inde i skolen. hvad er det der, mand? Kan ikke lige dø? Dø nu. Vi fik penge. Vi har gjort det. Vi har $114. Nej. Der er en sur lærer, dem der efter mig. Hvis jeg ved, vi er kommet ned her. Okay, kom. Fyre hens. Hvor er det? Nej. Det var løgn. Nåede vi at nakke hende? Vi nåede ikke at nakke hende. Jamen, det er jo det stedet rib, jo. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor hun sådan går efter os. Okay, så hvad er det, vi skal nu? Brænd 5 og skraldspand. Ved du, det gør vi. Det kan være, det er dem udenfor. Jeg har ingen anelse. Det må det nærmest være. De er dumpsters, ikke også? Er det ikke det? Jo, det er så buster og garbage-gains. Er det ikke dumpsters? Firefighters! No. Vi snor slugt dem alle. Da. Lærer, du ser ikke noget. Det der så du ikke. Nej. Deroppe, der er brandbilen. Kan vi tage brandbilen? Er det en ting? Kan vi brænde folk det? Hallo? Der er ingen inde i den, men. Så kan vi bare tage den, kan vi ikke? Angreb! Lulululu! Men kan vi komme ind? Negativ på den. Mission failed! Nej! Jeg blev sådan opdaget i... Okay, slap da lige af, man. Når man må åbenbart ikke blive opdaget i sin aktion, vel? Det kan vi sagtens gøre. Om jeg lige blev opdaget igen? Nej, overhovedet ikke. Jeg skal bare lige hen og få missionen endnu en gang.
hvor er det dumt. Der er en lærer, ikke også? Så stolen er bare sådan, når du står der med en lighter i hånden, ikke også? Kom her, mester. Og så tænkte jeg bare, nå, du må ikke stå med en lighter i hånden. Ja, okay. Altså, der er stadig ild i den her, men det er lige meget. Jeg har engang siddet lidt ved. Wow, må jeg nok sige. Hallo, hallo, der er det, ikke også? Pistoløjsovsen. Kan du brænde? Nej, okay, det var bare det. Nu kommer brandbilen. Vi burde godt kunne gøre det, ikke også? Selvom brandbilen er her, så burde vi godt kunne brænde alle de der brændskænd. Skraldspænd, det er det, man kalder det. Så det her, det er jo teorien, den femte, sådan femte skraldspænd. Jeg ved ikke rigtigt, om der er andre skraldspænd, end de fem, de allerede har fundet. Altså, vi kunne også bare tænde den her. Det er ikke noget imod. Sådan, mission complete. Men det er sådan. Nu er jeg gået ind på main menuen, ikke også? Det er nemlig sådan. Hvis vi går under customization, så kan vi købe det helt nyt. Jeg mangler $1 for 115, ikke også? Så kan vi købe det helt nyt outfit. Der er klovnekostume. Der er badass. Lederjakke. Så er der en samurai, ikke også? Det ved jeg ikke rigtigt. Så er der et Elvis kostume til 110, det har faktisk råd til. Så er der en ridder, åbenbart. Og endnu en ridder. Og en steampunk, yes. Men det, jeg tænker, vi skal købe, det er enten Elvis eller klovnekostymet. Okay, så valg klovnekostymet, ikke også, gutter og gutinder. Men ved I, hvad man skal? Ved I, hvad man skal nu? Vi skal starte dagen forfra. Der er åbenbart noget, jeg har glemt angående, at der er dage, der er spillet, ikke også? Og vi skal klare missionerne forfra. Om jeg har lyst til det? Ej, det tror jeg nok ikke lige. Så i stedet for, så lolle vi rundt i den her kæmpe store... Hvem er det, der fik slag? Okay, men den her kæmpe store bulldozer, ikke? Der er nogen, der får slag af den. Kan man mase dem? Ja, man kan. Man kan mase dem. Åh, hvor er det dumt. Prøv lige at se ham, man. Prøv lige at se ham. Åh, nej, jeg kan det. Jeg kan det. Jeg kan det. De bliver totalt... Åh, kan vi få den indenfor? Kan vi få den indenfor? Bed om vi ikke får... Vi kan ikke få den indenfor der. Er der andre veje, der sådan er større? Gå lige væk. Er negativ på det. Okay, så vi kan ikke få den ind. Ja, det er også... Det er også oh, nej, en eller anden hjælper lige. En eller anden hjælper lige. Det her, det er jo decideret dumt, jo. Vent. Kan jeg gøre ting stadigvæk? Ej, så blev jeg... Ja, det er også akavet. En ting, jeg gerne vil vide. Det er... Hallo, mester. Kom lige. Ja, kom den her vej. Du har set mig. Kom nu. Kom nu, mester. Jeg har den her vej. Kom nu. Og vent, dut. Nej, okay. Kom nu, men ram nu. Hallo, du har simpelthen buen, har du ikke? Hallo, mate. Du har simpelthen buen endnu, ikke også? Han kom efter mig. Okay, så det, jeg gerne vil tjekke, det er... Kan man trække dem ned i det der... det her hul herinde. Kom nu. Gå væk. Gå væk. Kan jeg skyde dem ned i hullet måske? Okay, det der, det er ikke måden at gøre det på. Sådan, det der er måden at gøre det på. Vi ses, mester. Gå ned i det hul. Ned i hullet. Nej, hvorfor røg jeg ned i hullet? Ved at dø med dig. Mission Phil, ikke også verdens største klovn. Ja. Men så lad os se jer stinkbomber. Hvad kan vi spray? Vi kan spraymail. Så hvis I nu ikke ved, hvad I skal spraymail på skolen, ikke også? Fordi det må man selvfølgelig gerne. Man vil gerne spray... lad være med at spraymail på skolen, ikke også? For real. Lad være. Men hvis I nu tilfældigvis sidder et spil og skal til at spraymail ting, ikke også? Så det, I skal spraymail, det er like, som i like-video, ikke også? Vi kan lige baitet. Det håber jeg ikke. Hvor er det godt, men... Hvis vi nu sætter ild til nok ting, vil der så gå ild i hele skolen? Der er bat! Der er bat! Okay, så jeg har stået og leget Spyro i sådan et halvt minut, ikke også? Og man kunne ikke rigtig sætte ild til skolen. Men kan man slå andre? Og hvad er det her? Og det er et ræb, det er en lasso! Hey, han slår igen! Nej. Ikke slå ham med battet, sagde jeg til dig, ikke også? Kom her. Vi skal lige have en ting på et ren, ikke også, gutter og gutinder? Aldrig slå personen med battet. Og for det andet, lad være med at slå på andre. Kun hvis det er computerspil. Okay, dårlig rød. Lad være med at følge mit rød, okay? Så lad os lige se her. Hænder. Ræb. Kan vi trække dem med ræbet? Er det en lasso? Wow! Så kom her, mister.
Jeg ved, om vi kan hænge ham op i et træ eller et eller andet. Det kunne faktisk være rimelig kød. Vi kan hænge ham op i flagstangen. Hallo, gå lige væk. Gå lige væk. Man kan ikke rigtig hænge dem op i et træ. Kan vi spænde dem fast bag en bil og så bare køre? Ved jeg, Fister Løgsovsen, du kommer lige med her, fordi der står tilfældigvis en bil lige her, hvor vi tog den før. Kan vi spænde den fast? Vi har gjort det. Vi har gjort det. Kom her, mister. Så kommer du her. Woohoo! Vent. Hvorfor kunne du gøre det med en almindelig nederen skoleelev? Gå lige væk. Gå lige væk. Lad os gøre det med rektoren. Jeg håber gerne, man må have ræbet med i skolen. Må man ikke? Jo, okay. Fint nu. Hallo, rektor. Han burde være herinde. Han burde være lige herinde. Hallo, rektor. Det er dig, der er rektor, ikke også? Kom her. Kom her. Løb. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror, jeg skulle lige sige, jeg tror, jeg øler det rektoren, fordi jeg var igennem muren og alt muligt. Men det er fint nok. Det er rektor. Jeg har tilfældigvis lige et ekstremt dybt hul, som jeg gerne vil kaste ned i. Okay? Da. Du kan ikke lide, det var rektor. Du kan ikke lide nu, hva? Og det er dybt. Jeg er klar. Jeg er klar. Smid det. Farvel, rektor. Du er godt at kende dig. Det er godt, mand. Jeg ved, at man ikke spiller fodbold. Hallo? Spiller I fodbold? Kan man... Og det er amerikansk fodbold. Vi kan da spille fodbold. Okay, vi er klar. De kommer efter mig. Det var ikke meningen, det der. Det var det ikke meningen. Gå væk. Gå nu væk. Nej. Gå nu væk. De kommer efter mig. De prøver at komme efter mig. Nej, jeg sidder fast. Hvad siger vi nu? Bare løb. Sådan. Bare løb. No. Jeg har taget deres fodbold, og de gider ikke lade mig være i fred. Nej. Er du rektor? Nå nej, vi har ikke nogen rektor mere. Jo, der må være en ny. Rektor. Hallo, Fisse Løgsovsen. Jeg har lige sådan en super... Hallo, kan du ikke se dem? De slår mig. De desiderede slår mig. Det er fint nok. Vi tager kampen om. Så kom. Jeg har bad. Jeg er ikke bange for at bruge det, okay? Ned med dig. Så kom. Nej. Jeg er for tæsk. Ud af vinduet. Plan B. Jeg ved, at man ikke slår de her bøller. Nej, jeg gik kun rundt på en bat. Slap nu af, man. Er der stadig nogen efter mig? Hallo? Hende der, hun går decideret mærkeligt. Gider du lade være med at gå så... Okay, det var måske lige lidt uvalgt. Det var måske lige hårdt nok. Men gider du ikke lade være med at gå så mærkeligt? Det er som om, du har brug for nye underbukser eller noget i den stil. Prøv at se det der. Jamen, det er jo decideret det værste. Ved du Vent, kan man spille baseball med nogen? Og smuk af! Woo! Hallo, mister, kom her. Du kan ikke se mig, vel? Men du er så færdig. Du er så færdig. Hvorfor kan jeg ikke snakke ham? Han sidder helt færdig. Han er helt færdig. Han fik et knockout, mand. Er du okay? Han er helt færdig. Jeg slog lidt for hårdt. Vent, er det ikke noget med, der er kafeterie herinde? Hallo? Kan vi slå dig, mester? Er det sådan... Vi pikker. Nej, han er en lærer ligesom de andre. Det er bare løgn. Okay, så ved du hvad? Vores mål, det er at nakke ham, okay? Så er jeg ligeglad med alle de missioner. Vores mission nu, det er at nakke ham der. Og hende her. Wow! Væk. Så kom her, mester. Så kom. Nej! Fik vi personen? Hallo, ham her, ikke også? Han våger på at slå igen. Klar. Prøv at se. Han slår de steder igen. Så får han bare smæk med battet. En brandslukker. Hallo, lærer. Er du klar? Wow! Vi ses! Så kom. Er vi klar? Knockout. Wow! Nej, så blev vi taget på samme tid. Det er totalt unfair spil, det her jo. Hvem mangler vi? Der er et vandtårn. Men er ham af dyvlen her stadig? Hægter du stadig fast i bilen, eller står du bare og kigger? Så personen står bare og kigger. Mængsmadbilerne! Det er også ægget. Ham der, ikke også? Jeg slog ham én gang, og nu kommer han bare tilbage og bare smukker, ikke også? Nå, ja okay, han kommer ikke tilbage mere. Det er fint nok. Prøv lige at se et syret vandtårn. Jeg håber seriøst, man kommer op i den. Som en eller anden forlystelse, ikke også? Altså lad os lige se, kan vi komme op? Kom nu. Jeg må gerne. Nej, vi kan ikke komme op.
Hvad er det for et skraldespil, hvor man ikke kan komme op i et vandtårn, mand? Der er en kranbil. Der er en kranbil. Og så det var ikke helt sådan en kranbil, jeg havde forventet, vel? Men det er noget med, at denne her metaldims, at man kan tage ting op, men kan vi tage det her ind? Okay, så den her bil, der var her... Øj, de har fået en ny bil. De har fået en ny bil. Kan vi... Åh, vi har gjort det. Hvad kan man så? Hvad? Nu har vi en bil. Hvad kan vi så med den bil? Kan man noget specielt med den? Det var gået ud af bilen. Det var ikke det. Jeg tror ikke, man kan noget med det. Jeg bare ønsker at kunne sætte det her over i leverne, og så bare give slip, ikke også? Kender det bare som... Men det kan jeg ikke. Igen forkert frem. Prøv at se, jeg kan ikke sænke den igen. Der er jo kyllinger. Hallo? Kan I ikke lige sådan prutte nogle æg ud? Nej. Det var ikke det, jeg skulle... Nej, det var ikke... Kyllinger løs! Panik! Så vi har et problem. Der er en her kyllinger, der er sluppet løs. Og jeg ved ikke, hvor de er gået hen af. Det er bare løgn. Det er bare løgn. Hvorfor ikke sige det nu for nu? Hvorfor ikke sige det nu for nu? Det er et rumskib. Brug en lighter for ligesom at launche raketten. Okay, det kan jeg. Så jeg ved ikke rigtig, hvordan vi launcher den her raket her. Det må vi vente med. Jamen det er bare super sjovt. Altså, jeg havde lige håbet, at vi kunne sådan launch en kæmpe stor raket, ikke også? Men om vi kan det... Ej, jeg tror nok ikke lige, vi kan... også akavet. Ej, prøv lige at se en udsigt, vent. Man kan køre ned i vandet. Eller er det så, man kan komme op igen? Du er prost af dig selv, Kato. Okay, så har jeg lige taget en hest igen. De larmer ikke så forfærdeligt meget, når man går sådan hen på dem, eller hvad man kalder, ikke også? Når man rider på dem, det er det, det hedder. Fordi i torden, man rider på en bil. I ved, hvad jeg mener, ikke også? I ved 100 bil, hvad jeg mener. Okay, så jeg tænker som det sidste. Vi skal op på rektorens sådan kontor og vise ham vores nye hest. Hallo, rektor! Rektor, vent. Der ligger penge. Vi vil gerne have penge. Det er faktisk noget, vi gerne vil have. Yes, mange tak. Okay, så rektor, vi har fået en ny hest. Kom og se vores hest. Men der ligger også penge her. Hvad skal der ske for at lægge penge over det hele, jo? Hallo, rektor, prøv at se vores hest, rektor. Jeg har en idé. Vi ser, rektor, kom her. Nu har du set vores hest, ikke også? Free your hands. Nej. Det var ikke det, jeg skulle. Kan vi ikke... Kom her. Vi bortfører rektoren. Angrib eller... Tilbage! Mod det uendelige univers! Woo! Nej. Så når man hopper af hesten... Så dør man. Oj. Halløj med dig. Ved du hvad? Jeg har lige et sted til dig, du. Nu skal du bare se. I stedet for, så kom jeg måske til at gå ind i ham der, og nu er han rigtig, rigtig sur. Nu er han faktisk decideret rigtig, rigtig sur. Vi har en bue. Vi er ikke bare for at bruge den. Gå væk, siger jeg. Nej, okay. Gå væk. Nej, okay. Gå væk. Så kom. Hvad ved du? Hende der, hun har ikke set noget som helst. Ved hvorfor? Hun er for træt med at spille Candy Crush eller et mærkeligt computerspil. Na. Han er væk. Han er decideret væk. Gå lige væk, ikke også, mate? Det kan godt være, jeg kom til at ramme dig en gang også. Men hele verden handler sådan set ikke om dig, vel? Han havde i hvert fald penge, det kan jeg godt love for. Hallo? Og vi har næsten $200. Ved du hvad, mate? Jeg har noget, jeg skal vise dig også. Jeg har faktisk noget, jeg skal vise dig. Kom her. Vent. Kan vi hægte dig fast til den der? Er det en ting? Det er ikke en ting. Okay, jamen, så viser bare hende noget i stedet for. Jeg kan høre kyllinger over... Nå, der er en kylling. Jeg skulle lige til at sige, at jeg kan høre kyllinger over det hele, ikke også? Okay, så efter man sådan har trukket med rebet, ikke også? Så er de bare totalt ligeglade. Ved du hvad, kom her. Piu! Ved du hvad, gutter og gudinder? Jeg tænker lidt, jeg vil stoppe dagens episode her. Så hvis I vil lide... Denne episode af Bad Guys at School, så vil I meget gerne smide videoen et like. Og så vil I meget gerne se mere af det, så husk at skrive til mig nede i kommentarfeltet. Og så som det sidste, så husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg sige, at min navn er Tønskald, der er kæmpe stor nøjelse. Ja, okay. Og se vi næste gang. Bye!